Lykkeliga i Danmark er blevet en kæmpe succes. Et initiativ for børn med et udviklingshandicap. Faktisk er succesen blevet så stor, at der begynder at blive snakket om potentialet for medaljer til de paralympiske lege. Nej, Camilla! Helt sikkert kan de vinde medaljer. De er jo mega dygtige. Men hvis de børn drømmer om at nå så langt, ja, så må de håbe på, at tingene ændrer sig. For lige nu er disciplinen ikke noget, der bliver kæmpet for. Nej, det er ikke en del af vores agenda på nuværende tidspunkt. Hvem har min lyd i øret? Er det ikke 12? Jeg glemmer lige, der er lyd på mig, så I kan høre, hvad jeg siger.